Ja, det er så lørdag morgen, og vi er på Tønder Camping. Og sammen med vores tyske venner, som holder lige herovre ved siden af. Så, men vi går lidt rundt. Vi skal lige på noget julemarked og sådan lidt, så vi lige vise, hvor mange vi egentlig er hernede. Men samtidig så vil jeg også lige vise jer det nye indkøbte, hvor smart det er. Det var nemlig godt set. Det var coveret her. Det, der er så godt ved det, det er, at heroppe i døren, der er der bare lige nogle elastikker, der går ind. Og så hernede, det er magnet. Så ingen snor. Og lige gennem spejlet her med velcro. Det er fantastisk. Men, og det virker. Det er godt. Vi kan lide det. Men så vil jeg lige rundt og vise jer her, meget kort, hvordan vi ligger hernede af. Der er altså kommet temmelig mange biler, og det er sådan standard hvert år. Det er selv julemarkedet, tror jeg, der er i Tønder, der trækker lidt her. Og vi kan så gå ind og så se, at så ligger vi her. Sauerland står der på Dirk og Ulrikkes bil. Der er også lige et par vintervogne, der har valgt at sætte deres vogne op i den weekend her. Jeg ved, i går der var der fuld knald på med håndbolden. Men de var lidt slukkøret over her. Nordmændene, de lige tog os med et enkelt mål. Men ellers kan I se, den ene, der er ikke helt besat her. Der er plads nok til alle andre. Det her, det er så vores lille område. Vi elsker simpelthen stedet her. Der er herinde, der er et opholdsrum med varme på. Hvor det er mørkt derinde. Men der er et langbord der, så er der lidt sofa og fjernsyn der. Og der er varme på derinde. Det har jeg lige sagt. Og så er der køkkenet herinde. Der kan I se, der sætter vi og spiser morgenmad. De har dækket op til i dag. Og der er også varme på, så der sætter vi og hygger inde med god mad. Jamen, så er vi ved at pakke sammen. Jette står derinde og ved at gøre klar til at komme afsted. Vi pakker ikke sammen. Vi gør klar til byen. Så nærmer vi os byen. Vi kommer lige ind midt i det hele her, kan I se. Med torvegrill og det hele. Masser af mennesker. Jeg kan lige se, om jeg kan komme den over. Så det er lidt klogt. Så sætter vi bare lige her. Og så sætter. Og så er der musik herovre. Kan jeg se næsten, der står og spiller det over. Ingen ser meget godt. Er du klar? Lidt for dig. Super! Tak, Snedder. Okay? Jamen, så er vi på vej hjem. Det var den weekend. Det var den weekend. Det gik godt nok stærkt. Det går alt for stærkt. Ja, og der blev slet ikke filmet det, vi gerne vil filme. Nej. Altså, vi snakker jo konstant hele tiden. Ja, tak. Ja, vi har hygget. Det har vi helt vildt. Ja, og i hyggeligt selskab. Ja, det var virkelig hyggeligt. Og ja. Nu er vi som sagt på vej hjem.
Det er vi, og men vi var der i kirke i år. Ja, det var det vi der. Det var en meget hyggelig kirke i Tønder. Vi kom til at snakke med Dirk og Ulrikke. I Tyskland, der har de lukket for varmen i alle kirkerne. Ja. I hvert fald de katolske, ikke? Jo. Ja. Så vi skulle lige ind i en kirke for lige at se, om de også er slukket for varmen. Det har de ikke. Men det har de ikke. Ej, det var dejligt lunt derinde. Ja. Og så blev vi lidt overrasket over, så flot den egentlig var. Ja, men meget flot. Ja, ikke? Meget flot. De har moneterne i folkekirken, du. Ja, det er dejligt. Ja. Så var vi også lige på kro og fik en rigtig dejlig øl. Den smagte godt. Ja, det var Grimbergere. Ja. Så rigtig, ja, der var faktisk optaget overalt. Vi kunne næsten ikke komme til, så vi måtte ind på hotellet. Ja, det var hotellet faktisk, ja. Så vi måtte ind på hotellet og få vores øl der. Vi trængte lige til en. Ja. Så, men ja, det har været en festlig weekend. Ja, det har det. Med fest og musik her, og så vi blev så mad. Også færdige med alle julegaver nu. Ja, vi fik købt det sidste. Til- og frakort og hver indegave, og ja. Fik det hele. Ja. Ja. Så nu er det hjemme og klippe noget video og ja. Pakke ud og få vasket tøj. Og, ja, så vi kan starte på arbejde i morgen tidlig. Åh, ja. Puha. Den sidste uge inden jul. Ja. Sidste uge, så er det juleferie. Ja, det er dejligt. Ja. Men vi vil også bare sige... Kan I have en god jul, det er jo alle sammen. Ja, rigtig god jul. Ja. Vi ses. Det gør vi. Hej hej. Hej hej.